Finansminister Palle Christiansen, Grönland. Vi har i flera av kommentarerna, flera av replikerna här har lyfts fram då frågan om hur det ekologiska möter kravet på tillväxt, kravet på då ekonomisk välfärd. Och det är en överraskning, en av de stora modebegreppen just nu är då ekonomi, ekologisk ekonomi, den gröna ekonomin. Vad från då den gröna landet är perspektivet på de här frågorna? I min dagligdag som finansminister møder vi jo hele tiden udfordringerne med at kunne levere velfærd til de borgere, som lever hos os. Og det er jo klart, at vi har de samme udfordringer, som vi har med en større og større ældre befolkning og større og større pres på hele vores velfærdssystem. Og der er det faktisk godt, at man sætter fokus på grøn vækst, fordi hvis man lader være med at tænke på grøn vækst som en økonomisk udfordring eller som et økonomisk problem, men tænker på det som en økonomisk løsning, så kan man nå meget, meget længere. I Grønland der investerer vi i øjeblikket rigtig, rigtig mange penge i at bygge vandkraftværker alle de steder, hvor vi overhovedet kan. Fordi ved at investere i grøn energi, frigør vi midler til almindelig drift og til almindelig velfærd. Så det vi gør i Grønland, det er, at vi sikrer den grønne vækst ved at satse på den grønne drift. Det er jo lidt ligesom man gør, vi så det i foredrag fra Malmø. Vi prøver så at gøre det på national plan. Ligesom vi også har en drøm om, at vores hovedstad nu bliver den første CO2-neutrale hovedstad i verden. Allerede nu er 70-70% af vores energi på Grønland, den kommer allerede fra vandkraft, og vi bliver ved med at bygge vandkraftværker, så længe at vi har mulighed for det. Vi vil gerne bruge de vandkraftressourcer, vi har i Grønland, til også at hjælpe resten af verden. Vi er en stor ø med masser af muligheder. Vi har vandkraftpotentialer overalt. Vi er så et lille samfund med få økonomiske midler. Men hvis vi for eksempel får noget industri til Grønland, som forurener i andre lande, men som man kan gøre rent i Grønland, for eksempel aluminiumsproduktion eller mineindustri, jamen der har vi sagt i Grønland, at har man industri, så skal det være forsynet med energi fra vandkraft. Så på den måde kan vi hjælpe det globale udslip ved at lægge industrien i Grønland. Det er også sådan, at mange lande i Europa og her i Norden, der har man nogle gange lidt svært ved at overholde den Kyoto-aftale, som man altid går og snakker om. Og der er det jo sådan, at hvis man ikke kan overholde det i sit eget land, så kan man være med til at sponsorere initiativer i andre lande, som kan nedbringe CO2. Og der er Grønland et godt sted at investere, vil jeg sige som finansminister for Grønland, fordi vi har nemlig ikke specielt mange penge. Vi har lånt fra Nordisk Investeringsbank, men alle andre lande er jo velkommen til at investere i Grønland. Så på den måde er I med til at sikre jeres kommende velfærd ved at investere i grøn vækst hos os. Og på den måde kan vi jo få en fælles nordisk løsning ved at sige, hvordan kan vi investere hos hinanden og på den måde sikre vækst. Det er så vigtigt, at hvis man vil have grøn vækst, så er det ikke bare noget, man skal snakke om i en regering eller et parlament. Det er noget, der skal sikres i alle samfundslande, fordi hvis du har et stort problem, du vil have løst, så skal der have så mange som muligt til at løse det. Og det kan du kun gøre, hvis alle borgerne i samfundet tager et medansvar. Jeg har i dag også vores miljøminister for Grønland med, Anton Frederiksen, som skal i gang med en stor affaldshåndteringsplan på Grønland. Fordi hvis der er noget, alle lande kan producere, så er det jo affald. Og det skal vi jo kigge på som en ressource i stedet for et problem. Men igen, at investere i forbrændingsanlæg og affaldshåndtering, det koster alt sammen, men det skal ses som en investering og ikke som et problem.